I dag den 15. januar, og det er el 45, der er blevet tappet den 3. januar. Vi skal prøve at åbne nu her. Se på den. Og den er jo meget mild, når man siger, der var et lille gift, der blev åbent. Så prøver vi at se. Den smager ganske udmærket, men der mangler en smule tryk på banditten. Så vi lader den stå indenfor i næste uges tid, før vi laver et tjek mere af Mørkenborg Ale 45.